Her kommer en opvarmningssekvens, man med fordel kan lave før styrketræning, eller som aktiv restitution på dage, hvor man ikke laver sin styrketræning. Det er vigtigt, at alle øvelserne laves smertefrit. Det vil sige, at hvis der er nogle af de øvelser, jeg demonstrerer, som er smertefulde for dig at lave, så bør du lade være med at lave dem. Du kan eventuelt starte med at sætte tempoet ned og sætte størrelsen af bevægelsen ned til det halve. Hvis det gør, at du kan lave dem smertefrit, så er det fint, men hvis de stadig går ondt at lave, så vælg dem helt fra. Jeg bevæger mig rimelig hurtigt igennem sekvensen. Jeg viser det kun på den ene side af kroppen, og hver bevægelse i en retning. Du kan med fordel lave dem på begge sider af kroppen i begge retninger. Så det vi gør er grundlæggende at arbejde igennem led for led og bevæge ledene rundt i en cirkel. Det gør vi for at få stimuleret ligamenter i hele ledkapslen, så vi får forbedret koordination så meget som muligt. Start med at stille dig cirka en hoftebreddes afstand med fødderne lige fremad og gør dig lang i rygsøjlen. Tag en rolig vejrtrækning ind gennem næsen, og på din udånding, så ryster du i hele kroppen og forsøger at slippe alle spændinger. Det gør du 5 gange i alt. Den position, du står i nu, det er udgangspunktet for de andre øvelser. Den første øvelse ser sådan her ud, fingerbølger. Ruller hånden ind, åbner op. Ruller ind, åbner op. Så bevæger vi os til håndledet, laver en afslappet knytnæve, knogen er vandret, og bevæger håndledet rundt i en cirkel her. Så tager vi albuen, vi tager armen ud 45 grader, håndfladen er nedad, kører ind imod os selv, og vender hånden over. Skulderen vender vi tommelfingeren opad, og laver en stor cirkel med låst albuled. Mens vi hele tiden holder os afslappet og lange i ryggen. Skulderbladet, samme position, låst albuled. Så trækker vi skulderbladet op og ned. Stadig med en lang rygsøjle afslappet. Fremad og bagud. Og så sætter vi det sammen til en cirkel. Så vi kører opad, bagud, nedad, fremad. Og prøver ligesom at glatte bevægelsen ud, så det bliver en hel cirkel. For rygsøjlen der starter vi med at gøre os lange, så vi trykker ligesom halebenet nedad og toppen af hovedet opad. Og så herfra så laver vi tilt fra side til side. Så vi prøver at holde længden, mens vi tilter til den ene side og til den anden side. Stille og roligt frem og tilbage, og prøve at få bevægelse igennem alle ryghvirvler, mens vi holder den her lange fornemmelse. Efter det, så tager vi 2 fingre, sætter mod brystbenet, så ånder vi ud og folder sammen om fingrene. På den måde der, det er vigtigt, at skuldrene ikke er begyndt at bevæge sig eller kravle op under ørerne, men det kun er rygsøjlen, der bevæger sig. Så retter vi os op, trykker brystbenet fremad, trykker igen halebenet nedad, toppen af hovedet op mod loftet, og det gør vi 5 gange. Og så videre. Så når vi ned til vores bækken-hofteområde, der holder vi den lange rygsøjle, vi låser vores knæ, og så laver vi en cirkel rundt på den måde her. Det er meget vigtigt, at mobiliseringen føles i hofte-lændeområdet. Altså at vi ikke begynder at bøje knæene, så der kommer bevægelse andre steder. På den måde der. Så prøver vi at isolere vores hofteled. Der skal du have en bog eller noget af den stil, du kan stille dig på. Så for støtte dig til en væg, så det ikke bliver en balanceøvelse. Så herfra gør vi os lange i ryggen. Det ben, der hænger frit, laver vi en cirkel med, stadig med foden pegende fremad. Så vi kommer rundt der og bagud, og sørger hele tiden for, at det kun er hofteledet, der bevæger sig. Så det ikke bliver let og bækken og styrebevægelsen. På den måde der, så kommer vi ned til knæ. Står igen, fødderne lige fremad, lige under hoften. Så bøjer vi en lille smule i knæ, dropper dem ud til den ene side her, og laver ligesom sådan en halvcirkel og kommer op til låste knæ igen. Så vi kører lige fremad, og så en halvcirkel på den måde der. Det er selvfølgelig vigtigt at gøre til begge sider. Så kommer vi til anklerne. Der støtter vi os igen til noget, så vi kan stå på et ben. Så laver vi en stor cirkel med anklen rundt, og prøver at glatte bevægelsen så meget ud som muligt, så der ikke ligesom er de der hak igennem bevægelsen. Så vi prøver at gøre det så flydende som overhovedet muligt. Så du kan slappe af tæerne, imens du laver ankelcirklen. Og den sidste øvelse, så står vi igen neutralt, lange i rygsøjlen. Så træder vi fremad med foden, vender tæerne lidt indad, og så holder vi hælen i gulvet, mens vi vipper lidt ud over siden på den måde der. Og tilbage igen. Stadig med den lange rygsøjle og en afslappet krop.
Og fint. Og så slutter vi af med lige at tage en vejrtrækning igen. Ryste på udåndingen. Nu viste jeg det som sagt kun i den ene side af kroppen. Det er selvfølgelig vigtigt lige at gøre i begge sider. Man kan gøre det samtidigt, hvis man har godt nok styr på mobiliseringen. Man kan også bide det op, så det bliver først højre side og så venstre side eller omvendt. Det vigtige er bare, at man laver bevægelsen med det led, vi forsøger at bevæge. Så hvis jeg går efter min håndled for eksempel, så er det ikke fingre og albue, der laver bevægelsen her, for så får vi ikke den ønskede effekt af øvelsen. Du kan med fordel slutte af med lige at lave et par synsøvelser fra samme position. Så stadig fødderne lige under hofterne, langt rygsøjlen. Tag en finger frem på den måde her, cirka i øjenhøjde. Så følger du fingeren med øjnene, uden at bevæge hovedet. Du kører fingeren op til kanten af dit synsfelt. Du skal stadig kunne se nakken klart. Og så tegner du en cirkel rundt her. Stille og roligt, uden at bevæge dit hoved. Når du når ned til bunden, så skifter du finger. Brug den anden finger til at komme op igen her. Og gør det samme den anden vej. Så du får mobiliseret øjenmuskulaturen rundt om øjet. Den sidste øvelse, vi laver, det er en synsøvelse, som også påvirker det indre øre. Det kan være rigtig vigtigt i forhold til at holde en ordentlig kropsholdning under forskellige styrketræningsøvelser. Du starter med at sætte en arm frem på den måde her, så du kigger på dine fingernegle. Og så starter du med bare, stadig med lang rygsøjle, hold øjnene her, mens du stille og roligt ryster hovedet fra side til side. Det er enormt vigtigt, at du hele tiden kan se dine fingre klart. Hvis du har svært ved det, så sæt tempoet ned i forhold til, hvad jeg viser her. Cirka 10-20 gange til hver side. Så laver vi 3 andre variationer her. Vi kører op og ned her i neutral. På samme måde en 10-20 nik, stadig med klart synsindtryk. Så roterer vi hovedet til den ene side, nikker op og ned her. På samme måde roterer hovedet modsat og nikker op og ned her. Og det er ekstremt vigtigt, at vi igen er afslappet, smertefri og har et godt synsindtryk med øjnene, så vi ligesom får kalibreret vores syn med signalerne fra vores indre øre. Så det er opvarmningssekvensen. Som sagt kan den også bruges som aktiv restitution på dage, hvor man måske ikke har tænkt sig at styrketræne.